Inger, kan du fortælle os lidt om din nye bog? Ja, den hedder Morne på Helholm, og den har en, jeg har fået en ny hovedperson, som hedder Agnes, som er journalist, og hun arbejder på en radiostation. Og der kunne hun rigtig godt få lov til at, eller tænke sig at få lov til at lave en podcast, men det kan hun ikke. Hun kommer egentlig oprindeligt fra en lille ø ude i Kattegat, der hedder Helholm. Og den ø har hun ikke haft så godt et forhold til. Men så sker der det, at hun bliver af hendes bror kaldt hjem til, til juleaften, fordi at det er muligvis hendes fars sidste jul. Og så skal hun så tilbage til Helholm. Og så kort tid efter hun er kommet hjem, så dukker der et hoved op i en mose. Og så kører vi egentlig lidt derfra. Ja. Så det er sådan en krimi, der ligesom handler om både, altså udover det selvfølgelig er krimi, så handler den også om det der med at komme hjem, og komme hjem til, til det sted, hvor du voksede op, og med alle de der forskellige traumer, man kan have omkring det, altså, skyld og skam fra ens unge dage og sådan noget. Og da hun så kommer tilbage til øen, så kommer der jo også nogle af alle de her ting op, Som hun så skal slås med samtidig med, og den her familie, dysfunktionelle familie, hun har gang i. Ja. Hvor har du gravet historien frem hen? Jamen, jeg vil sige, at jeg har egentlig længe godt kunne tænke mig at skrive sådan en ø-krimi, og jeg har været sådan lidt hæmmet af, at alle andre øer var ligesom stjålet, altså der var ligesom strisser på Samsø, og der mange af de store øer, hvor der er landpoliti, de var taget, og så tænkte jeg, jamen, så laver jeg bare min egen ø, ikke? Altså, så det kunne jeg godt tænke mig, eller det kunne jeg godt tænke mig. Og så samtidig, så vil jeg sige, at det er nok en af de bøger, der ligesom, hvor hovedpersonen ligner mig mest. Altså, jeg har været inde og grave rigtig meget af mig selv, og brugt meget af det fra min egen ungdom, og nogle lidt på en anden måde traumatiske oplevelser, som jeg havde, og sådan noget. Så det har også været en hård bog at skrive på nogle måder. Men sådan er det jo nogle gange, ikke? Altså, ja. Ja, næste gang er det så også hende. Altså det var jo lidt planen og sådan noget, men der er jo mange, der er så mange muligheder, jeg har jo mange gang i mange serier og sådan noget, så det er lidt, jeg går lidt og prøver på at samle noget inspiration, og så ser jeg og finde ud af, jamen hvad kan passe bedst ind, altså hvad kan, altså i forhold til hvad for nogle idéer jeg får, hvad for en hovedperson kunne det passe bedst til, for jeg kunne også godt være, at jeg gik tilbage og lavede Pyromanen 4 eller et eller andet, eller noget helt andet, så jeg vil ikke rigtig love noget nu. Men før eller siden, så kommer der nok et eller andet i den. I nummer to, ja. Nu du siger inspiration, hvor finder du det hen? Altså, jeg synes, jeg er meget inspireret af, hvad jeg simpelthen læser. Jeg hører rigtig mange true crime podcast, og det er selvfølgelig også derfor, at min hovedperson ligesom gerne vil lave den her podcast. Og jeg hører alverdens, altså amerikanske, på alle mulige steder fra. Og der er tit et eller andet, der inspirerer mig. Og det kan godt bare være sådan en lille ting. Det kan godt være sådan noget med, at der i en podcast er nogen, der fortæller om, hvordan en ligehund arbejder eller sådan noget. Så bliver jeg inspireret af det, og så skal jeg også have en ligehund i min fortælling. Men det kan også være en decideret sag. Altså, der er også meget, mine drabsmænd er også meget ofte, inspireret af virkelige mordere. Det er tit, jeg bruger en eller anden model. Og selvfølgelig bliver det ikke helt en til en, men jeg synes, det er rart at have sådan en, især i forhold til gerningsmanden, at man har et eller andet at læne sig op af, fordi at, det gør, at det bliver sådan lidt mere realistisk, eller jeg føler. Fordi der skal jo rigtig meget til for at slå et andet menneske ihjel, og det der med motivationen, det synes jeg det nogle gange, det kan være noget af det sværeste, ikke? For det skal ligesom hænge sammen. Så derfor så det der med, at man ligesom bruger en eller anden virkelig gerningsmand som model, det gør jo så også, at man ligesom føler, at man er sådan på hvad kan man sige, fast grund i forhold til det. Ja. Ja. Nu skriver du jo både for Mofibo, hvor du skriver originals, og så skriver du rigtige bøger. Jeg ved godt, at original opgiver til bøger, men hvad er forskellen på at skrive de to formater? Altså, jeg vil sige sådan, efter jeg begyndte at skrive for Mofibo, som hvor det primært har været rettet mod lyd, der er jeg blevet mere bevidst om, at der rent faktisk er nogen, der skulle indtale det her. Altså, jeg stod lige og snakkede med Gita Lermann ude foran lige før, hvor vi snakkede om det der med, at førhen, jamen der var der ikke så mange, der gik op i, hvem indlæseren var. Men nu betyder det bare rigtig, rigtig, rigtig meget, ikke? Altså, og det betyder også, altså, når man ligesom er fokuseret på, at det her, det kommer ud på, som lyd først, så tænker jeg meget over dialogen, ikke? Og så jeg sidder og læser faktisk det hele op. Det gjorde jeg ikke førhen, der skrev jeg bare, ikke? Men nu læser jeg det hele op for ligesom at få den her fornemmelse, at ligger det rigtigt i munden, ikke? Altså, og det er...
Ja, så det er lidt på den måde den anden måde at skrive på, men det er også, Mofibo har også en anden måde at arbejde på i forhold til, at man ligesom skriver en lille smule af gangen, og så sender man det ind, og så snakker vi om det, og så tilbage, frem og tilbage mange flere gange, end det ellers har været normalt. Altså. Så det er lidt, det er en lille smule anderledes, men jeg tænker, altså i bund og grund, i sidste ende, så synes jeg, at meget af det, det er den samme, hvad kan man sige, historie, jeg kommer med i sidste ende, fordi at det er det, der interesserer mig mest, ikke? Altså, det er jo det der, altså, jeg er jo meget interesseret i psykologien omkring tingene, så, ja.